Jeg hedder Thorkild Justesen, jeg er direktør i organisationen Lederne, er jurist af uddannelse og har blandt andet siddet i det aftagerpanel, der har skulle være med til at kvalificere og skrue uddannelsen sammen. Hvis der kommer en uddannelse, som en kan SOC i jura, så får vi altså nogle kandidater, der har noget fundament, som ingen jurister har. Og vi får samtidig nogle kandidater, som har den juridiske metodeanalyse, der gør, jeg tror faktisk, at vi kan få nogle ret enestående kompetencer ud af de mennesker. Det er nogle kompetencer, som jeg selv har savnet rigtig meget i rundt omkring, når jeg selv har arbejdet i organisationsverdenen, eller når jeg har kigget på arbejdsmarkedet. Jeg ser mange virksomheder, som egentlig gerne efterspørger kandidater, altså universitetsuddannede mennesker, men måske bliver en lille smule, synes de er en lille smule farligt at ansætte en jurist. Men hvis jeg kan finde en person, som i den grad har et fundament i noget praktisk og i det at håndtere mennesker, og koble det med den juridiske håndværk, kan man sige, som ligger i analysen og metoden, så tror jeg, at de heller ikke er så farlige at ansætte en akademiker. Så jeg tror, vi får nogle fantastiske mennesker. Jeg er super begejstret, fordi jeg er overbevist om, at arbejdsmarkedet de har efterspurgt længe. Jeg har selv efterspurgt også personer, der havde en lidt anden tilgang til det, end den meget akademiske. Og det tror jeg, jeg får, når jeg får nogen, der har en professionsbachelor-baggrund, der i virkeligheden er funderet omkring noget, der er ganske praksis. Jeg håber, at mange af de kandidater, som vælger en kant SOC i jura, at de virkelig vil tænke sig selv bredt. Og lad være med at tænke fast i, at jeg har en grundlæggende uddannelse af en professionsbachelor-karakter, som har sporet mig ind på, at jeg skal bruges i skolevæsenet, eller i socialvæsenet, eller i sundhedsvæsenet, men at man ser sig selv som være nogen, der får nogle instrumenter, der gør dem rigtig, rigtig brede på arbejdsmarkedet. Hvis de gør det, så er jeg helt sikker på, at så står arbejdsmarkedet også og siger velkommen. For det smitter altså af på sin egen tankegang. Det smitter af på os andre, der skal høre dem. Så kom bare, og kom snart.